SurePower lithium-ion-batteriet leverer mindst 6 timers vedvarende monitorering af EKG, pulsoximetri, kapnografi, 3 invasive trykkanaler, 2 temperaturkanaler med NIBP-målinger hver 15. minut og op til 200 joules stød. SurePower batteriindikatoren informerer dig om kapaciteten. For eksempel, 3 lys ud af 5 betyder, at dette batteri har mindst 2 timers vedvarende driftstid. Batteriet kalibreres automatisk med jævne mellemrum af SurePower batterioplæderen for at sikre præcision. For at installere en batterienhed, skal du blot vende den rundt. Placer batteriet, så det kan glide ind i batterirummet. Og skub batteriet ind, indtil det klikker på plads. For at tage batterienheden ud, skal du tage fat i og løfte håndtaget og trække batteriet ud af batterirummet.